stiller spørgsmålet igen. Hvad ved vi om Holger Danske? Vi ved, at han er en dansk sagnfigur, og at han sover nede under Kronborg og vågner op, når Danmark er i nød. Men har vi ikke været i nød mange gange? Jo, det har Holger ikke opdaget. Han sover rigtig, rigtig godt. Men en sagnkonge, er det fra vikingtiden? Nej, det er det ikke. Hvornår og hvis det er, fra? Så ved jeg det ikke. Han er godt belyst, hva'? Ja. Er der nogen, der kan snakke med Danielle, som hedder mere Holger end mig? Mathias, må vi høre, hvad ved du om Holger? Nej, men det var heller ikke det, vi tænkte. Godt, sammen med Holger. Woo! Ej, var han fin. Ja. Jeg kunne være okay. Går lige ind foran den her. Jamen, jeg vil gerne redde sig Holger. Han er da alle tider. Ja. Mathias, skal du ikke komme til at vågne lidt? Er du bange for ham? Mathias, skal du lige tage et billede af mig, Holger? Det er om.